Kan den her ikke lide gulerødder? Jeg tror, de er lidt for store til ham. Der fik jeg godt brudrød. Ja, det var godt. Var det sødt af mig? Jo, det var sødt. Det blev de glade for. Hvorfor stanger de der ikke? Det gør det, fordi de er nogle søde geder. De stanger ikke. Mig, de stanger kun, hvis de bliver fanget, eller hvis de bliver meget vunget. Kan jeg så godt komme ind til den? Ja, men nok ikke så godt, du kommer herind. Hvorfor? Så. Fordi de kan ikke lide, at der er så mange mennesker herinde. Det er jo deres soveværelse nærmest. Her, så. Der går de ud. Der er fint herinde. Hvornår skal vi have små gædetumper? Det burde også være snart. Det er lidt sådan en overvindelse for hende at komme ud gennem det her. Hun maser ud.
kan være, at de lige skal have en halv time på fri fod. Ja. Ja, det giver vi bare lige lov til. Så har vi rundt og hygge. Hvor er Lasse? Jeg kan du finde Lasse? Hvor er han? Der var vi. Der var vi. Ja.